Hej, godt nytår. Jeg sad lige og kiggede på min side og kunne se, at der kommer flere og flere følgere. Det er dejligt, det er jeg glad for. Den ene opslag havde fået 62.000 visninger, altså det er jo det er mange. Det er jeg rigtig glad for. Lige i øjeblikket er der ikke så mange videoer om ture i Betty, naturoplevelser og så videre. Ja, det har været jul, og det er nytår, og det er bare dårligt, for at sige det rent ud. Men senere i år, nu skal vi have noget godt vejr og noget god temperatur, og så skal vi ud og opleve noget, og lave nogle ture og campe, og ja, bare hygge. Så det skal der nok komme en masse video om. Ja, så glæder jeg mig bare til turen til Paris til sommer. I følgeskab med en gut mere, der også har en tuk. Måske en mere, er lidt uvis. Så 2-3 tuks afsted, det går til Paris. Det bliver fedt. Det gør det. Så der skal jeg lige have fat i noget GoPro og noget videre, så vi kan få lavet nogle fede videoer. Men det var lidt herfra. God dag.